Velkommen til vores video, der viser, hvordan man bruger NeryaGuard infusionssæt. Vask dine hænder og vælg et infusionssted på din krop som anbefalet af din behandler. Rengør infusionsstedet og lad det tørre. Åbn pakken og tag indholdet ud. Fjern papiret fra plasteret og fjern beskyttelsesdækslet ved forsigtigt at klemme på siderne af beskyttelsesdækslet og trække det lige ud. Placer indføringsanordningen på huden og tryk på den røde aktiveringsknap. Indføringsanordningen vil automatisk frigøre sig fra infusionsstedet. Tryk forsigtigt plasteret fast på huden. Forbind slangen til pumpen. Fjern det hvide dæksel og fyld slangen med medicin i henhold til pumpeproducentens brugervejledning. Sørg for, at der ikke er luft i slangen. Forbind slangen til infusionsstedet. Her kan du se, hvordan man frakobler og genkobler slangen. Tak fordi du så denne film.